at du som lærer vil være træt af disse situationer. Så er Oxymoronic lige noget for dig. Med tryk på dette horn, så kan du slippe for alt unødvendig snak fra eleverne i en helt skoletime. Se selv, hvor let det er at bruge. Vi slår lige op i jeres bevisning fra sidste gang, så arbejder vi videre derfra. Når du har brugt produktet, vil du få stillhed i dine timer. Den eneste lyd, der kommer på eleverne, er hvis de har relevante spørgsmål eller vil svare på en af dine spørgsmål. Det vil give meget mere koncentration i timerne og meget bedre undervisning, hvilket resulterer i et meget højere gennemsnit. Oxymoronic betyder deafening silence, hvilket betyder døvende stillhed, og det beskriver, hvordan vores produkt det virker. Vi har fået en af vores tilfredse kunder til at udtale sig om vores produkt. Oxymoronic er et fantastisk produkt. Nu er jeg fri for at bruge halvdelen af timen på at få eleverne til at tie stille. Jeg er så glad for, at Oxymoronic er kommet. Og hvis jeg vil have sjov og blade og grin og andet med eleverne en time, så kan jeg bare lade Oxymoronic hvile sig. Det er godt, den er kommet. Nu når vi dobbelt så meget. Du kan købe en for 199 kroner og to for 249 kroner. Køb det nu og få en meget bedre dag. Oxymoronic, making your day better.